Okay, så skal jeg lige køre, for jeg kan finde ud af det her. How do you follow that? I don't know. Men vi vil gøre vores bedste, så vi kommer lige på. Det vi gør, vi prøver at køre en lidt en almindelig træningstil. Vi træner Okinawa Go-To, og det er et selvforsvarssystem, så vi skal træne og hærde vores krop, så vi kan tage mål et slag og et spark, og så lave kontroteknik med det samme. Vi kommer også til at vise forskellige karakterer, som vi også har set, de der form, de der sekvenser, der er sat sammen. Og så kommer vi også til at vise ja, en masse forskellige og spændende ting. Så, vi starter lige. Vi går. Hej. Har du været smart? Hej. Har du været smart? Så vi begynder, hvor de laver yditanium, som det hedder, og det er hærdning. Så vi handler vores krop, vi handler vores underarm, vi handler vores ben, vi handler vores ryg, vores hænder, det hele. Og det man kan tænke på, så handler vi det. Det er også fordi, vi er nærkampsbaseret, så vi skal være stærke i vores krop. Og jeg er med. Vi bukker med hinanden. Vi tager jeres redskab. Nu viser vi hos Koyo Ondo, og det er sådan nogle træningsteknikker fra Okinawa. Det er en af vores kendetegn med Okinawa Go-To. Det er ikke noget andre system, du bruger det her. Igen, det er for at handle og forstærke vores krop. Så vi kommer alle sammen fra Okinawa. Vi går ikke i gang, når vi er klar. Vi bukker med jeres redskab. Så nogle ting som det her i gamle dage var de sakkeflaske, så man kan være stærke, når man kommer ind og tager fat og skal gribe og kaste. Eller kommer ind og stikker med fingerfæsken her. Så har vi også stadion igen, som vi har stærke hænder. Vi har også ishizashi her igen, så når vi laver vores basisteknikker, og vi igen bliver stærke, så måske 20 gange længe til siden, og så virkelig stå hårdt. Vi har vores kongekant, som faldes ind fra Hawaii, og det skal forestille sig at være i krop til et menneske, så man træner på den kropsvand derovre. Så har jeg vores chi-chi derovre, og det er lille stæng ind i en pind, og igen, det forstærker vores håndled, vores underarm, vores lats, vores fødder osv. osv. Og så har vi også en tag der bagved, hvis I kan se, det er ligesom en vægtstang, og igen, når man laver sådan noget, når man laver teknikker her, og man kan træne og forstærke vores underarm og vores hæve, så man har styrke her. Så har jeg også vores stab, hvor vi kommer. Og også vores gætter, vores hjerne, klipperklapper, som vi gerne gør, at fordi vi er så nærkampsbaseret, at vi kan komme ind, og vi vores tager, så kan vi også lige komme ind og så ja, gøre, hvad vi skal med dem. Og jeg er med. Så kommer vi lige til et sædskab, og så igen på plads. Det vi viser nu, eller de viser nu, forskellige åndedrætskarakterer. Vi har 13 karakterer i vores system. Der er mange andre steder, hvor vi har måske 80 karakterer. Vi har stadig kun i det oprindelige 13, og tror mig, det er nok. Det er svært at lære og mestre karakterer. Det de viser nu, de viser nogle forskellige. Der er nogen, der viser Sanchin Kata, der er nogen, der viser Tencho, og nogen, der viser, kan jeg helt godt sige Sanchin, som faktisk er Trinidad's Kata. Som sagt, det er åndedrætskata, og de gør igen i kombination med vores Hoyono, vores Yutano, vores Hertling her, og vi bliver også stærkt indvendigt, så det er inside out. Så vi spænder hele kroppen op, så vi rent faktisk kan flytte rundt, og så altså, der er ligesom et skjold ind i kroppen. Så hvis vi bliver ramt,
så bliver vi lige time out igen her. Sanchin betyder de tre kampe. Og kata skal være en meditativ form for træning. Og sanchin er nok en af de sværeste kata. Man prøver at holde ro på her, og så kør og holde spænding i hele kroppen. Så. Først af. Præsenterer jeres kata her. Og lad os fast. Hej, Sanchin. Og så tanken her, at vi holder ryggen helt lige, så vi spænder op i tanken, som er vores energibog her. Og så trækker man bare helt nedefra, ligesom i yoga. Så ned her, og ned helt nedefra. Og meget, meget svært. Nu gør vi kake, og kake er, vi går bare i gang. Kake er igen, fordi vi er nærkampbaseret, det kommer fra Kina, og på før i den vej, så vi kan mærke efter en lands energi, vi viser jo bare kilo, den slags, og så kører vi vores liga. Nu kører vi i Ranjukkebukkøj. Vi kan lige sørge, at vi har plads her, tak. Ranjukkebukkøj er en kata faktisk på linje, sat sammen med en bakker. Vi bruger det til at træne, vi skal have teknikker, men også til at træne timing. Mere man er trænet, så kan man være lidt hurtigere på med teknikker, og så skal man vente og så reagere med det samme og lave Ranjukkebukkøj. Så. Hashibang.
Den næste devise er, at vi er tilbage til kata igen, men ikke din lukkede kata eller åndedrætskata. Vi har vores åbne kata også, som er mere eksklusiv. Og så kan vi også få lov til at høre vores PI, ligesom de andre stikker. Så. Så gør vi ikke katte til. Det er cyberkatte, og det er mange, mange svære at være vant til det her. Og husk igen, de fleste af dem her er først begyndt på at lade gå through her for hver 3 måneder siden, så det er virkelig, virkelig flot, at de kan denne katte her. Den sidste katte, kaldes Yuchin. Igen, de startede for lidt under et år siden, og det er rigtig, rigtig flot, at de kan denne katte. Det er meget, meget svært i forhold til stillingerne og at holde momentum og fokus i gang, mens de kører. Så det er en måde at fortolke vores teknikker, men de kan fortolkes på mange, mange forskellige måder. Vi har bare valgt i forhold til pensum og graduering, at det her er man skal vise. Så de viser godt forskellige karakterer, de forskellige de har lært, og de sørger selvfølgelig for, at der er masser af plads imellem, så de kan slå dem af. Og Hashiman. Hey!
Hey, hey, that was a nice stuff.